Mikkel, du skal lige tage støvsugeren, skattemus. Det gider jeg ikke. Jeg er lige i gang med at spille, mor. Ej, du skal huske at lave dine pligter. Pligter før alt. Ej, mor. Mikkel, ellers kommer far med bæltet. Ej, mor, det er ondt. Mikkel, det er rigtigt nok. Vil du have, at jeg trækker bæltet frem, eller? Det er ondt før, far. Nu tager du den støvsuger. Nej. Okay, 10 minutter, Mikkel. Men så skal du også gøre det. Ja, mor. Okay, godt, min skat. Jeg hader pligt. Hun kan jo ikke være slet forpligtet. Til klonæben. Er du træt af at lave dine pligter? Eller mangler du en at spille PlayStation med? Så tryk her for at lave en klon. App Store. Download. Og jeg skal have wifi. 98%. 99%. 100%. Jeg skal åbne app. Jo, indstillinger. Jeg hader indstillinger. Det er altid så besværligt. Nå. Vil du give adgang til dit MitID? Ja, tak. Dit kontonummer, hvor er mit kort nu? Nej, hvor er det? Jeg har det på min mobiltelefon. Hvad står der her? 28, 1, 2, 3, der. Ja. Og MitID, ja, jeg har givet adgang til mit MitID. Til mit kontonummer, til mit kreditkort. Ja, sådan der, klar. Lav en klon gratis. Ja, mand, jeg elsker sådan nogle gode tilbud. Wow. Det vil sige, du mig? Okay. Jeg har et par små opgaver til dig. Er du klar? Jeg har nogle pligter her i huset, ikke? Og dem har jeg ordnet i... Hvor gammel er jeg? Jeg er 10 år. Så nu er det din tur, okay? Så det eneste, du skal, det er at tømme opvaskemaskinen, gå ud med skraldet, feje, altså støvsuge. 10 hours later. Og for resten, så må du faktisk også det må købe ind en gang imellem. Ikke? Er det forstået? Hvor er han henne? Hvor er han henne? Hvad fanden laver du? Jeg sagde, at du skulle feje og vaske op, og ja, altså... Ja. Nej, jeg gider sgu da ikke feje. Jeg ved da meget, at jeg sidder og spiller Brawl Stars. Det var alligevel dig, som der oprindeligt skulle gøre det. Så kan du ikke bare fortsætte med det? Nej, det var faktisk dig, der var klonen. Så afsted med dig. Nej, og for det andet er det ikke dig, der er klonen. Så, bup. Smut af med dig. Gå ud og vask op. Eller køb ind, fik på eller andet. Jeg sidder lige og spiller. Vi var bare endnu en klon, som der kunne tage, ja, du ved, opvasken og det der for os. Det gør jeg lige. Hey, det virkede! Hey, der er en klon derovre. Tag lige opvasken og feje og køb ind, ikke? Jeg er lige i gang med et spil. Nej. Du er en klon. Du skal gå ud og tage opvasken. Jeg har lige klonet dig. Altså, jeg står og spiller. Gå ud og tage en opvask nu, eller jeg fjerner dig igen. Nu holder du kæft og gå ud og tage den opvask, okay? Jeg gider dig ikke mere. Jeg fjerner dig nu. Hey, nye klon. Jeg har en lille gave til dig. Fuck dig!